kan vi dele okay, en bolle? Hvordan gør man? Okay. Skal jeg forklare reglerne, eller hvad? Det må du gerne. Okay. Du, kender du det udtryk med, at du skal ikke sige et rygte i en hønsegård eller et eller andet? Nej, for jeg er ikke fra Bornholm af. What the fuck up? No. Men det går ud på, at vi alle skriver en sætning til at starte med. Derefter, så får vi så tildelt en sætning, som en af de andre har skrevet. Og så skal man så tegne den. Ja. Bagefter, så får du tildelt en ny tegning. En, som de andre har tegnet. Og så skal du beskrive den med en sætning. Og så derfor, så ser man så udviklingen fra, hvordan det først var, til hvordan det sidste er. Okay. Altså, det er ligesom viskeleje, hvis du står i den her rundkast. Ja, det kan jeg godt huske. Mindre, og så, ja, præcis. Så, hvad, det, har I link, eller hvad skal man gøre? Den er oppe i All Vip Text. Der er Jule postet link til. My cock. Vælg en figur eller dit navn, Jax. 14 spillere? Er Vinky? Man kan være også 14. Skal man snakke sammen for at spille det her? Nej, men det er sjovest. Lad os bare starte, hvis vi er klar. Ej, Mike Carver, som vi promise om dollars. Vi kan bare normalt, ikke? Jo. Skriv med chicks. Hvor helvedt. Er det noget, der skal kunne tegnes, eller hvad? Ja. Men det kan være alt, altså. Okay. Ben. Bang. Ben. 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 Fuck er det her? Bang. Hvad fuck skal jeg tegne det her? Shit. Fuck. Nej. Nej, nu står jeg der. Jeg står også. Det er sgu da grisøer, chat. Hvad mener I? En gris har sgu da sådan en kæmpe snavser. Jeg ved ikke, hvad det er længere. Kæft, den er grim. Det er sgu da en gris, der skider. Og så har den vinger. Er du golf, og måske det Mars, det gør ikke nice knaller. Ben. Ej. Hale? Nå, det er rigtigt. Nu er det en kris. Jeg tror ikke, man kan gætte den her. Det, der gør det sjovt, det er, at man skal stresse lidt, ikke? Ja. Fuck. Fuck. Hvad er det, jeg har fået? Nej, det kommer til at blive så mos, det her. Det kommer... Hvad fanden? Okay, fuck. Det er så mus, det her. Det ligner en røv, jo. Det skal det ikke gøre. Oh my god. Sådan der. Nej, det er jo hårdt, det der. Der kommer ned fra hovedet af. Skal vi have en spag? Det er da nej. Jeg synes faktisk, min blev ret god i forhold til det, jeg fik. Vil jeg sige. Tror jeg. Snilt. Ja. Spag. Okay. what the fuck? Fuck er det her? Åh nej. Fuck er det her? Fuck er det her? Nu skal vi så sidde og se de tegninger, alle har lavet og tekster. Spændende. Okay. No. Here we go. James, der skriver med chicks. Uber. Hvad fuck? Knaldpanda, der tænker på patter. Nej. Spag. Spag. Jeg siger jo bryster, de er varme. Hvad? Gif. Jeg tog det, som det var sådan en gryde. Hvor det dampede opad, og så kunne jeg ikke rigtig se, hvordan det hang sammen. Jeg er da ikke mørk. Fuck. Det kan man da godt se, det er en gris. Det kunne fucking se, det James sidder på en... Der er ikke nogen på grisen! Nej, jeg troede du ikke... Fuck, jeg tager dem færdige. Yeah. Man rider på gris, der skider lort. Ja, det var... næsten korrekt, faktisk. Bare ikke nogen mand. Da Vinkis album. Tjeks album. fuck. Holy. Hvad? Han er ked af at blive afvist! Hvad for? Fuck, det er der grim! Blå ild for leje, der bliver sniffet af rødhård, dreng! Og hvorfor er rødhård stadig med D? Rødhårdet. Den er rødhårdet, dreng. Jack slutter på en blank. Jack strikker blank. Er det jo sat på? Jo. Blanken, den er der.
Hvorfor står der bare Twitch? Uden H? Spritty. Det drikker en blank. Grim Spritty, mand. Hvor kan han have kraft i øjnene, ham der? Svedende isbjørn på solen. Åh, nej. Ej, nej, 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 nej. Nej, nej, nej. En trist tissemand, der går på solen. Hvorfor er det en tissemand? Jo, nej, jo, nej. Hvad fuck er det der? En syg pæk, der er gratis. Hvordan får du det der til at være en tissemand, den første? Hvad fuck skulle det ellers være, mand? Jeg tænker ikke, hvad jeg nu. Men pæk har jo ikke øjne. Så har Emil, i hvert fald en syg pæk. Det vil jeg godt ikke helt sige. Hvad ser ellers sådan der ud? Det er i hvert fald ikke vigtigt, i hvert fald ikke en pæk. Ej, det er fandme heller ikke nogen svedende isbjørn, mand. Det er en isbjørn hos sved. Det ved jeg faktisk. Den sveder sgu ud af munden, gør den ikke? Det ved jeg ikke. I don't know. Jeg slår sgu med. Kat, I skal joine. Kat, join. Da Vinky. Det var en grineren runde, der. Vin har. 10 giftede tær, og jeg sender et billede af mine to. 10 giftede tær. Og jeg sætter et op. Ja. Please. Åh, kom nu. Der er bare en, der tagger mig. Ja, okay. Det er HD. Det er okay. Hele holdet er 100, så forstår det. Yo, revpakke med 10 giftet. Yo, my guy. Okay, vi går i gang nu. Shit. Nå. Jeg stresser. Nej, nu ser jeg det forkert. Hvad? Oh, fuck. For helvede, det var helt frisk. Hvad fanden? Det var helt frisk. Er det en fugl? Nej, det er mest af fint. Det er mest af fint. Det er mest oh my god. Nej. Er det ikke en næb, det er jo en snude. Nej. Hvad? Jeg glemte lige at tegne nogle tær, jo. Fuck er det her? Det er jo den, jeg selv waffle. Har. Hvorfor har alle haft samme i dag? Jeg føler, alle har skrevet det samme. Jeg tror, det var sådan, det var. Jeg tror... Hvad? Ja, det får vi se bagefter. Hvad? Men fuck nyser. Åh, oh, mig for helvede, mand. Ka-tjau! Åh, bang. Brian. Fuck er det her? Det er da godt tegnet. Nej, jeg skal ikke færdig. What the fuck? Jeg tror, vi har skrevet den samme ret mange af os. Det tror jeg også. Jeg tror, jeg får 3-1. Jeg ville lige tegne næsten den samme tegne hver gang. Fuck, man. I like it, Picasso. Har den der Netto, den der Netto-hund, den har sgu da rygsæk på, har den ikke? Fuck. No. Nej, nej, ynglingskur i munden. Det vil jeg godt se. Okay. Åh, oh, nej. Ah, oh, fuck. Sæft kan få sendt et billede af faktisk tær. Lort på toiletpappen. Det er jo en fod, det der. Hvordan fanden? En kom på sin arm og papir på. Jeg kan ikke skrive. Kom på sin arm. Ej, hvad er det der morgenmad? Ew. Ew, morgenmad. Man skal tørre det væk, jo. Ew. Kuma. Fucking waxing, man. Da vink. Sip 10 gifter subs. Fuck, man. Det var godt lavet, det der. Fandme flot, det der, man. Nice. Sæt, der gifter 10 subs for at få fodbold af Freja. Jeg det er den samme igen! Jeg har bare tegnet den samme, jeg tror, jeg tegner den en mere gang. Okay. Okay, jeg har skrevet det samme fucking mange gange. Oh my god. Et togbillede, billede i sin mail. Hvorfor var der forskellige farver på tæerne? Det er nightlock. Hvor var det fra, morgen? Vi... Jo. Det var også den nightlock. Det skal vi ikke snakke om. Jeg sætter pris på den der ene pat, der lige stritter op der. Det var flot. Jamen, det var bare lige... Ja. Fandme en stor pat, mand. Hvor mange der lige kom med det der? I mail? Hvorfor sagde du det, der forkert to gange? Jamen, det er fordi, jeg troede, den første, det var min.
Chips og Jax, der sidder og ser kongerne, hvad? Det er næste. Du er da kongerne fra... Chips og Jax Stream. Det ligner ikke meget. Flot laptop. Hvad for mand? 10 kilos, mand. Fuck, det er helt rykket, det her. Øf. Emil, han er med Freja i snor, som er en kælegris. Jakob Jakkestil går i Netto med en gris. Julius. Man går med en hund foran Netto. Det var meget fint. Hvad? Er det et bord? Det var helt ud af det. Nå, det er ens patter, eller hvad? Yep. Det er da tørbed, det er da ikke patter. Hvad er det der? Madrinus pizza. Madrinus. Jo, måtte være til at skære pizza over med. 200 IQ. What? Fuck, man. Spiller Gars i phone, Viggo. Ja, jeg er dårlig med først. Jeg skal sende og spise. Jeg tror, jeg spiller Warzone eller nu. Nej. Jo, Warzone, woohoo! Nej, woohoo, stupid!